Bæredygtighed, klima, borgerinddragelse. Det skal der fokus på. Mit navn er Mikkel Johansen. Jeg stiller op til kommunalvalget i november måned her i Lyngby-Taarbæk Kommune for Radikale Venstre, fordi jeg vil højne ambitionerne på klima og bæredygtighed i kommunen. Jeg er tvillingefar, jeg er iværksætter, tidligere diplomat og kunstner. Jeg har boet mange år i Lyngby-Taarbæk Kommune. Det startede, da jeg startede på DTU. Nu bor jeg i rækkehus i Virum med min hustru. Jeg har mere end 30 års professionel erfaring i at arbejde med miljø, bæredygtighed, klimaudvikling og bymiljø. Det kunne jeg godt tænke mig at sætte i spil i en kommunal sammenhæng. Min ild som kommunalpolitiker blev tændt, da jeg sad i bæredygtighedsudvalget i Lyngby-Taarbæk Kommune. Her indså jeg nødvendigheden af at øge ambitionerne på bæredygtighed og klima i kommunen. Det var også her, jeg indså vigtigheden af mere borgerinddragelse, hvilket jeg synes, vi skal have mere af i fremtiden. Desuden vil jeg bruge min erfaring som kunstner og kulturudvikler til at tænke nyt, blandt andet for at skabe flere muligheder for unge kunstnere i kommunen. Jeg brænder for de mål, jeg sætter mig. Tak fordi du lyttede med. En stemme på mig er en stemme på en bæredygtig kommune.